Jeg var ud for at hente en af mine store helte, Peter Lund Madsen, hjerneforskeren og entertaineren. Ja, jamen det er stil og klasse. Ej, hvor er den smuk. Ja, det er også flot. Den er fra 1961, Peter. Der var der ikke engang tænkt på dig. Fantastisk bil. Der var du ikke engang, som man siger i Jylland, en krillen i din fatters nosser. Hej biltosser. Jeg har sat kameraet lidt skævt, fordi jeg leger lidt med sådan en reportageagtig stil. Men det er også fordi, jeg vil gerne have, at I kan se mine pissefræk Tony Curtis kørehandsker. Jeg sidder her og holder om et tyndt, lækkert træret. Et nardiret, og det er skruet fat til retstammen i 1961 250 GTE. GT står for Gran Turismo, og E står for Elongata, det er den forlængede, altså 2 plus 2, den med bagsæderne. I virkeligheden den lidt udskilte 250'er, hvor alle jo hellere vil have en California Spider, en GTO eller en Short Wheelbase eller en Lusso eller lalalala, det er en helt anden historie. Jeg er på vej ud for at hente en af mine store helte, Peter Lund Madsen, hjerneforskeren og entertaineren. Og det er fordi, jeg har en drøm om, at han og jeg skal have en lille rullende samtale om hans bilentusiasme i almindelighed og om hjernens funktion i forhold til... Det bliver lidt specifikt, og jeg ved ikke, hvordan det lander. Jeg har lidt en drøm om, at han ligesom Dr. Frankenstein kan pege på et specifikt sted inde i hjernen, hvor den der følelse ligger. Og det er jo ikke en følelse, alle har. Nogle har jo en helt pragmatisk tilgang til deres bil, og de kigger på den med samme blik, som de vil se på en vandhane eller en blindklipper. Men nogen har det der, hvor de kan vågne om natten og føle uro og erkende, at jeg kommer ikke til at sove igen, før jeg lige har været nede og set bilen. Eller de oplever det der, når de har tanket bare vejen over for at betale for benzin, der er de nødt til at vente sig om to gange, fordi de kan simpelthen ikke, de kan ikke udholde tanken om ikke lige at vente om at se på deres bil. Og den der glæde, det er ikke alle, der har den, men dem, der har den, de kender den jo. Og jeg er spændt på at høre Peters take på den. Den her bil er så spændende, og hele 250-generationen og Columbo-motoren og alt det der er så spændende, at det kan vi ikke nå at få med i den her film. Den er allerede blevet for lang, inden vi er gået i gang. Så der kommer en part 2, så jeg slutter af med en lille cliffhanger, der hedder To Be Continued, og så vil jeg sammen med Rasmus Pukkes hjælp prøve at gå ned i materien og få sorte fingre på 250-familieskabet og kigge på alle de skøre fætre og kusiner og snakke om det. Så hvis I synes, at det her det er for meget snak og for lidt bil, så har I fuldstændig ret, men der er altså en større plan med tingene. Nu nærmer jeg mig det bedre Frederiksberg, og om lidt så banker jeg på hos Peter Lund Madsen, min store helt, og så ser vi, hvad han har på hjertet. Trappen, nu går jeg op og banker på, og vi prøver at tage det her i one take. Det er den måde, jeg godt kan lide at gøre det på, så er det i hvert fald så ægte, som det kan være. Jeg kan nok se, her bor de fine. Det er på det, der hedder Det Bedre Frederiksberg. Og her er slusen. Det ligner et advokatkontor. Goddag, Mads. Goddag, Peter. Ved du hvad, vi prøver jo at gøre det her så live on tape som muligt, så der er mikrofonen. Jeg har taget en gave med til dig. Har du, det burde jo være mig, der havde gave med til ja, dig. Ja, men sådan er det ikke. Er det et par vinterstøvler? Nej, det er noget, jeg synes, der passer fint til i dag. Den er bare meget tung. Nå. På alle planer og kanter. Lad os gå ned i gården, for jeg har jo også en slags gave med til dig. Det er jo det, jeg vidste. Det er det, jeg håbede på, vil jeg sige. Så nu må vi se. Det må være dejligt, du har en tandlæge i stuen. Hvis man lige har en akut rodbehandling, ja, så er det fedt, at man lige kan gå ned til... Og det er en flink og god tandlæge. Skal du også vide. Ja. Skal jeg tage den her på, eller skal vi bare... Jo, den kan du lige holde i hånden indtil vi... Den holder jeg bare i hånden, når jeg er ude. Vi prøver. Men altså, hvor er bilen til højre? Må jeg vende mig om og kigge på den nu? Ja. Det er jo en Ferrari, kan jeg se. Ja. I min yndlingsfarve. Er det det? Ja. Den hedder Grigio Argento. Det betyder stålgrå. Ja, det er også flot. Den er fra 1961, Peter. Der var der ikke engang tænkt på dig. Et fantastisk bil. Der var du ikke engang, som man siger i Jylland, en krillen i din fatters nosser. Ej, hvor er jeg, altså... Der er en tanke. Ved du, der er mærkeligt? Ja. Hvorfor kan nogle
bilfirmaer, der laver billige biler, ikke få dem til at se sådan der ud? Ja, det er fandme et godt spørgsmål. Der er selvfølgelig alle mulige regler og deformationszoner og sikkerhedsting og sager og sådan noget. Men grundlæggende er der fire hjul og en kasse og en lygte i hver hjørne, og det må man kunne gøre lidt mere charmerende, end man ofte gør det. Smukt. Den her hedder 250 GTE. Det er den uønskede fætter i en flot arverække af 250'er. Men det er en billedskøn bil. Og når jeg vælger den, så er det fordi, at jeg kunne jo godt komme her i en eller anden ny 1000 hestes Ferrari, men jeg har en oplevelse af, at du ville synes, det måske var lidt vulgært. Hvorimod den her, den emmer af stil og klasse, og sådan er det også, jeg tænker på dig. Ja, jamen det er stil og klasse. Hvor er den smuk. Du er ved at få et apoplektisk chok over den kasse. Der skal vi ikke lige tage det først. Hvad er der i kassen? I den her kasse? Ja. Kan vi lige gå herhen. Det er en statue. Ja. Replika. Ja. Men replika certificeret, fordi den er fra Carlsberg-biblioteket. Nå. Det er en replika af en meget berømt statue, som eksisterer i flere udgaver. Og stifteren af Carlsberg, Ny Carlsbergfonden, fik den. Men den vil forlene, når den er kommet på plads, dit hjem med en intellektuel kapital. Hvad? Intellektuel kapital. Tusind tak. Hvor putter vi den hen? Ja, lad os prøve at se, om vi kan putte den i bagagerummet. Det er der helt sikkert. Muligvis med plads til denne. Er meget, meget, meget smuk, den bil. Se nu det. Skal vi lægge Rodin herind? Hvornår har Rodin sidst ligget i en klassisk Ferrari fra 1961? Det er første gang, det sker. Det er første gang i verdenshistorien. Jamen, kan jeg garantere, at Rodin... Ved du hvad, nu sker der det, vi bliver så perplekse over det her med den her bil, og så glemmer jeg skulpturen, og så den millionær, der køber bilen, får det som en glædelig lille treat, du ved. Ligesom når der ligger en chokolade på hovedpuden på et fint hotel, så ligger der lige en Rodin bag i Ferrari. Det er sgu service, tænker jeg. Ja. Se på den lukke, den er ikke lukket ordentligt. Ej, det kan være, den skal smækkes. Jeg tør ikke at smække den. Jeg tør heller ikke. Tør du at smække den? Jeg smækker. Du smækker. Hvis nogen skal ødelægge noget, så bliver det mig. Det var det. Det var godt smæk. Det er jo egentlig meningen, du skal køre. Jamen, jeg tør ikke. Nej, det kan jeg godt forstå. Det kan jeg godt forstå. Jeg har også selv haft en helvedes morgen, Peter. Fordi jeg har en generel andægtig respekt for biler, og i særdeleshed de her. Men med den her er det blevet næsten sådan et sakrosalt hysteri. Jeg har ligget vågen hele natten. Men så må du sidde ved siden af. Hvis du har set sådan nogle gamle... sådan nogle shop with camel dobbeltdækker fly, der bliver startet, så er det jo altid sådan et ritual. Her der starter man med at etablere tænding, ja. Og så tænder man for benzinpumpen. Ja. Det er meget mekanisk. Så sikrer man sig, at den er i frigear. Og så er det jo 12 cylindre. Mamma mia, ja. Saltem bocca, popo, lopor. Hva? Jeg har aldrig gjort en 12 cylindre bil før. Du ved jo, som seriel optræde monogamist, polygamist, at man udvikler jo en slags indifferens over for det der med sceneskræk. Det bliver man jo nødt til i vores arbejde. Fuldstændig. Og derfor er der jævlig nogen spørgsmål. Er du ikke nervøs? Du skal ind der er 1000 mennesker. Så jeg ved du hvad? Jeg er overhovedet ikke nervøs. Men det her, jeg er også nervøs. Og det er jo for fanden, mand. Den er jo også svær at køre i forhold til en ny bil, ikke? Ja, der er lidt... Hold kæft, hvor lyder den godt, mand. Så er der stået en plantekasse derom, så jeg er jo i gang med at lave en rigtig ydmygende 17-punktsvending her. Jamen, der er der... Er der baksensor? Er der hydraulisk, eller hvad hedder det, powerstyring i den? Der er ikke nogen powerstyring. Nej, så den skal også trækkes rundt. Næste gang er den der. Ja. Og nu har vi kun brugt 1,5 liter benzin.
Så. Hvad gør vi bedst her, højre eller venstre? Jamen der vil jeg jo sige, at vi skal ned fra Frederiksberg, skal vi ikke det? Jo, og det er med højre. Godt. Det er jo min yndlingsvej. Tænder også lige for lys, og det er en selvstændig kontakt. Den her familie, den her serie af biler, hedder alle sammen 250 et eller andet. Ja. GTE står for Gran Turismo Estendo, den forlængede, den er længere end de andre. Og 250 i Ferraris terminologi refererer til kubikcenterindholdet. Kubikcentimeterindholdet af den enkelte cylinder. Ja. Så det er 6 liter. Det er en 3 liters 12 cylinder. Ja. Og hvis du forestiller dig, nu sagde du, at din kammerat var ved at købe en klassisk Porsche, det er typisk en 3 liters 6 cylinder. Der er stemplerne på størrelse med bunden af en vinflaske. Ja. Og her er de altså nærmere på størrelse med en Red Bull-dåse. Så der sidder 12 små ansatte derude og gør sådan her hele tiden i den her lange, æstetisk, fantastisk smukke motor, som er udviklet af en italiensk ingeniør, der hed Giacchino Colombo. Og derfor omtaler man dem som Colombo-motorerne. Og det er en af de stolteste motorsportsmotorer i Ferraris historie. Og den her bil er fra 1961. Der er jo enormt bund i lyden. Ja. Jeg har aldrig været i nærheden af en motorlyd som det her. Nej. Og det der jo er, vil jeg sige, fantastisk ved den her, nu sidder det første gang jeg sidder i, det er, at du får glæden ved at sidde i en fed bil, uden flovheden ved at være en blærerøv. Ja, fordi, altså det er rigtigt. Fordi at det her, det er ikke sådan en, man lige har leaset en sommer. Det her, det er jo en smuk bil. Man er jo med til at holde noget arv ved lige, hvis man har og lige holder sådan en bil. Men sådan en her, synes jeg også, den transcenderer alt det der med PopSmart og gud forbyde mit gamle akronym blærerøv. Det her, det er på alle måder old money. Ja. Vi behøver ikke at snakke om penge, men jeg kan fortælle dig, at den her bil koster 650.000 euro. Så 650.000? Ja, det er 5 millioner kroner. Og ved du hvad, den er ikke indregistreret lige nu, fordi den kommer fra det store udland. Men hvis man skulle indregistrere den her som veteran, så ville det afgiften koste 13.000. Er det ikke morsomt? Ja. Veteranafgiften er udregnet på den afgift, der var i 1961, og det var du før Socialdemokraterne fik magten over pengekassen. Så det er ikke særlig dyrt at få den indregistreret. Og jeg kan også se, at den er billig forsikring. Den er formodentlig også billig. Relativt billig forsikring. Ja. Bare man ikke kører ind i noget. Men man skal ikke køre midt om vinteren. Nej, det skal man nok helt sikkert ikke. Den her er blevet istandsat efter alle kundens regler, og det koster nogle penge. Der er nogle få værksteder i Italien, der kan det der med de gamle cellulose-lakker og de gamle kviksølvsforkromninger og sådan. Det er sådan et helt univers for sig. Og den her har opnået det, der hedder Ferrari Classici. Det er sådan et certifikat. Ligesom du kan huske, da vi var unge, så hed det ISO 9001. Ja, ja, ja. Hvis man levede op til en lang række forhold. Her der handler det om, at bagtøjet og gearkassen og motoren skal være det samme, som bilen er født med, og farven og interiøret og det hele. Det hedder Pelle Rossa, den her lidt mørkløde røde. Som jeg er meget glad for. Ja. Højre venstre? Jeg synes, vi skal tage til venstre. Nej, jeg er højre venstre, så man kan ikke stole noget som helst på, hvad jeg siger. Men der har jeg jo slet ikke gjort nogen overvejelser. Men det er en god. Hvor vil vi gerne hen? Vi kører jo bare rundt om blokken, fordi det er jo ikke en midnatsforestilling. Jeg har en plan med dig. Ja. Dels vil jeg prøve at spørge dig til, om du opfatter og definerer dig selv som bilentusiast. I dag kan man jo definere sig selv som hvad som helst. Ja. Og jeg har ikke lagt mærke til dig i medierne som værende en, der råber op om biler. Men jeg har min skjulte agenda, det er, at vi skal prøve at tale om begejstring, entusiasme og i særdeleshed bilentusiasme. Jeg har en forestilling om, at du, ligesom Dr. Frankenstein, kan fortælle mig, hvor i hjernen ligger den der helt irrationelle følelse, som nogen har. Men ikke alt. Altså, jeg vil jo sige, at jeg havde jo engang sammen med min kone en gammel Mercedes fra 63. Ja. Med den der med finder på bagskærmen. Og det var jo ikke en edelklasse, det var en ombygning, det var en taxa. Den havde været taxa. Der var jeg meget vild med biler. Og jeg er meget vild med gamle Mercedes. Undskyld, jeg slukker lige brændstofpumpen, for når først man er oppe og kører, så tager klatten det selv med vakuum. Ja. Synes jeg er meget lækkert. Det er rigtig godt. En sugemotor, som de sagde. Ja. Hvad det hedder, der var jeg meget bilinteresseret. Så er det faldet lidt siden. Men jeg synes, jeg har en god bil, og jeg er glad for min bil. Jeg ved, hvor meget arbejde der er i at have sådan en bil. Så derfor er jeg så glad for, at der er nogle andre, der køber og vedligeholder dem, så jeg kan se på dem på gaden, når de kører på bilen.
Men vender du dig om? Glædes du, ja, når du ser en fed bil? Så ja, der sidder, kommer en fed bil. Ja, jeg sidder i hjertebankerne, jeg sidder den her fuldstændig. Ja. Altså, og det er jo, ligesom den statue af grubleren, ja, så er det jo kvintessen af en målrettet menneskelig adfærd at lave en lækker bil. Ja. Så det her repræsenterer, det repræsenterer jo et kulturelt højdepunkt. Ja. Som så meget andet. Og den rammer jo den der sjove spændingskurve mellem funktion og æstetik, som jo måske er den ældste sondring, altså arkitektens skænderi med ingeniøren. Og hvis, ja, hvis de kan nå til enighed, så kan der virkelig opstå sød musik, som, ja, der gør her. Så, men det der jo er, det fantastiske, det er jo, at lyden er så stor en del af det, ikke? Ja. Motorlyden. Må jeg foreslå, hvis vi overhovedet må det hernede, vi lige kører ud på Bispebuen, kan man det hernede? Må man dreje til venstre? Eller skal man lave snøjlen? Jeg tror godt, man må dreje til venstre. Ellers så må man jo godt, når man kører en glasforeje, der gør man det jo bare. Ja, de ved at have officer. Ja. Her betjent, nu må de høre. Ja. Jeg forsikrer dem, det var efter en nøje lagt plan. Det er fordi i forlængelse af den her 3,0 Columbo-motor, der ligger der en 4-trins gearkasse, men med overgear. Ah. Og det kunne bare være skægt, hvis jeg lige kunne vise dig det. Det er jo sådan et men Bispebuen, det er ikke her. Nej, så tager vi det bare næste gang. Og så skal der, når, hvis, og nu går det op for, hvad der er, du gerne vil, så har jeg et trick. Ah. Et lille lokalt trick for at komme. For du må ikke dreje til venstre, men du kører lige videre en vej, og så drejer du til venstre. Ja, godt. Sådan bliver vi her på Frederiksberg. Og Borgårdsvejen er jo et Frederiksberg. Er det lige pludselig det grimme Nørrebro lige hernede? Ja. Så vi stikker lige næsen ind og slummer lidt. Men Frederiksberg er under normalisering i forhold til omgivelserne. Ja. Er det godt eller skidt? Det er uafvendigt, ja, sagde han diplomatisk. Ja. Og kiggede lidt modigt frem for sig. Ja. Men det er med Frederiksberg som med alt andet. Det var bedre i gamle dage. Alt var bedre i gamle dage. Nej, det var det jo ikke, men Frederiksberg, altså biler var bedre, nej, biler var ikke, fordi, altså, den er jo besværlig i forhold til alt muligt andet, men de var smukkere i gamle dage, ja, ikke? Og den her har jo været noget ganske særligt, ja, det har været fra aller øverste hylde, det man i dag vil kalde premium. Ja, så kan vi ikke gøre det bedre. Men, nu kommer jeg til at snakke dig væk fra, at du var faktisk i gang med at illustrere din egen bilentusiasme med afsæt i den gamle Mercedes med vingerne. Du skal dreje til venstre her, ja. Ja, tak. Jeg var jo fuldstændig vild med dem, og jeg fantaserede med alle de biler, jeg skulle have. Og så lige pludselig gik det op for mig, at hvis du fik alle de biler, man gerne ville, så kunne man jo ikke elske dem alle sammen. Nej, det er sikkert rigtigt. Det er samlerens paradoks. Ja. Og så står jeg hernede af nu. Ah. Du kan også tage den senere, men det her, det er den. Men den bil, jeg synes, der er smukkest i Mercedes, jeg ved godt, det ikke er den bedste, nej, næst smukkest i Mercedes. Det er jo Pagode, ja, sportsvognen. Ja. Det skal være 250'er, fordi den har den store motor, men den er stadigvæk ikke den alt for sløv i affjedringen. Ja. Det er en meget smuk bil. Ja. Men det er jo lidt en cruiser. Det er lidt en cruiser. Det er i hvert fald ikke en racerbil, Pagode, men smuk er den. Og så er der jo den fra 50'erne, slutningen af 50'erne, Movingen, der blev til Cabriolet. Ja, for og jeg synes, 300 SL. Jeg har set den en gang i virkeligheden, hvor jeg blev, det var inden jeg interesserede mig biler, hvor jeg blev fuldstændig lamslået af dens brutalitet og skønhed. Jeg har lige været i Italien og dække et historisk raceløb, der hedder Mille Miglia. Ja. Og der kører de til og med biler fra 57, og der når den, der hedder 300 SL Flygeltyr, lige at komme, ja, med. Og der var flere af dem, og den er breathtaking. Ja. Den første, der kunne køre 300 km i timen, ja, det har været produceret. Ja. Lad os lige komme tilbage til din Mercedes, som næsten var en 300 SL Flygeltyr. Ja. Kan du huske, hvilke følelser den animerede, ja, i dig? Altså, havde du det der, jeg fisker efter med den der sådan helt irrationelle, næsten kærlighedslignende oplevelse? Jamen, det var meget mere end det. Vi købte den som et vrag op i Hornbæk. Og så, så var vi med til at renovere den, skifte motoren ud. Og vi brugte 5 år af vores liv på den bil. Og elskede den og holdt fødselsdag for den. Alle penge, vi kunne spinke og spare sammen. Gik til den lille. Og så på et tidspunkt, så kom den til at stå i en garage. Og så blev den solgt til en særdeles rimelig pris. Til en, der lovede at tage sig godt af den. Så jeg håber og tror, at den kører rundt i sommerhalvåret.
Ja. I Hornbæk og Opland. Nej, og også her. Ja. Og der er inde i et bagspejlet gemt en kærlighedserklæring fra mig til min kone, som jeg lagde i, da vi renoverede det. Nej, hvor er det smukt. Ja. Men ved du hvad, det gør den formodentlig, og nu er det ikke fordi, vi skal sidde og trutte i den grønne trompet, når vi kører en 12-cylindret Ferrari. Men en moderne plastikbil har en gennemsnitslivscyklus på 14 år. Ja. Og så ryger den ud, og så skal den erstattes af en ny en, der også skal produceres med en masse materialer, en masse røg og damp og sådan noget. De her biler kører jo så længe som evigheden nu rækker. Ja. Og der er jo ingen af de her, der bliver smidt ud. Og hvis man får en bule, så retter man bulen ud. Ja. Man køber ikke en ny skærm, du ved, man reparerer og reparerer og holder kører. Det er ikke en grøn bil, det er det har i hvert fald den har en helt anden livscyklus, ja. Og det har din Mercedes formodentlig også. Ja. Og en eller anden har jo den kærlighed til den bil nu, som du havde. Ja. Og forhåbentlig. Ja, og jeg fisker jo efter det der med, at den der følelse, som nogen har. Altså nogen ser jo bare en vandhane eller en blindklipper, og andre ser et kærlighedsforhold. De kan vågne om natten, og de kan ikke finde ro igen, før de lige har været nede og set til bilen. Og det er jo bilentusiasmen i en nødskal. Og den har du altså i perioder haft. Jamen jeg har jo også... Jeg vil sige, evnen til at glæde sig over bilen på et højt, altså på et højt niveau, både styrkemæssigt. Åh ja, ja, den er godt, ikke? Ja, for det, du er jo også... Ligesom at køre min brors Tesla, det her. Gud forbyde det. Hellere sluge en levende rotte, du. Men du er jo også lidt gæst her, fordi jeg ved, at vi er jo i beslægtede brancher, i hvert fald perifert, og du kører formodentlig. Lad mig lige rundt, ligesom jeg gjorde i mit gamle liv. Har du tal på, hvor mange kilometer du kører på en sæson? Nej, men det er jo, fordi jeg kan faktisk ikke lide at køre bil. Nå? Min kone kører bil som regel, fordi så har jeg også selskab. Ah. Og i gamle dage, og nu ser jeg noget... Hun er traveling spouse og manager. Ja. Flot. Og det er en rigtig god idé. Godt spillet, faktisk. Ja, det er det. Men i gamle dage, der tog jeg jo DSB. Ja. Men det kan jeg simpelthen ikke mere. Jeg lider af BT... Nej, det kan jeg ikke, for det skal ikke. Men jeg lider af et traumelignende syndrom i relation til DSB. Ja. Fordi jeg har været udsat for så mange uhyrligheder. Ja, forsinkelser, aflysninger. Det er desværre også ret sløjt. Ja. Så det bliver, men det bliver til noget kørsel. Ja. Men jeg er ikke som sådan en som dig, eller mange andre, nogen der elsker at sidde i deres bil og køre fra sted til sted. Altså jeg optræder i Farsø i aften på Himmerland Golf, og det kommer jo til at betyde 900 km inden jeg er hjemme i min ting igen. Og du skal hjem i din ting igen? Ja, det gør jeg altid. Jeg elsker at køre det om aftenen. Skal du køre den her? Nej, gid jeg skulle. Jeg har en anden gammel span fra 1986, jeg kører i. Men jeg kan huske, da jeg var ung mand og var på vej ind i den her skøre løbebane, der havde jeg en spændende samtale med en af mine store helte og mentorer, Jacob Haugaard. Ja. Og han sagde en gang til mig et kortvarigt, dybsindigt øjeblik, så sagde han, jeg vil godt sige noget til dig, der virkelig er vigtigt for det her arbejde, du er på vej ind i. Og så var der en lille kunstpause, og så tænker jeg, nu kommer der noget rigtig flot om integritet og bevare selvet og husk at tage masken af og alt det der. Så sagde han, kan du lide at køre bil? Og resonemanget var, hvis du ikke kan, så bliver det noget lort. Fordi du kommer til at leve i din bil næste 20 år. Ja, der bliver gult. Jamen, det er fuldstændig rigtigt. Er det mellemgas, den skal have? Ja, det behøver den ikke, men det gør jeg, fordi det jeg lyder også godt. Den, der har evnen, har også pligt. Men læg lige mærke til, at jeg bemærkede det. Ja, det gjorde så jeg. Så er ikke helt... Nej, I love it. Ja, hvad det hedder... Ja, men det er jo selvfølgelig rigtigt. Og den evne har jeg ikke. Men så har jeg jo klaret med DSB i mange år. Og jeg er jo gået over til... Men det skal vi ikke. Men jeg overnatter. Det er skønt. Ja. Det er skønt at overnatte. Det lyder også dejligt. Ja. På et lille provinshotel. Og røre ikke og bacon om morgenen. Ja. Jeg har jo ikke ret meget af det mere, for jeg har jo skiftet ham, og nu er jeg blevet ham der bilmas. Og jeg tager selvfølgelig en chance i Farsø, når de nu beder mig om det. Men jeg søger det ikke længere selv, og jeg regner med, at det lige så stille og roligt siver ud. Men der er jo mange gode sømil i dig nu, Peter, så du må jo... Altså jeg ser jo dig lidt ligesom Johannes Møllehav. Du bliver ved til du sejner, ikke? Men jeg vil også sige, at jeg tror ikke, det siver ud for dig, fordi at det der er det smukke ved den der foredragsbranche, det er, at det, der sælger, dybest set, det er det sidste foredrag, du holdt. Ja. Så hvis man gør det ordentligt, så bliver det ved. Ja. Fordi så er der nogen i Farsø, der husker, det var fandme godt det der. Og så kommer det til et andet sted. Så den tror jeg ikke på, at den siver ud for dig heller. Hvis du bliver ved med at gøre det umage. Ja. Og det er måske det, der er det operative ord umage. Men tilbage til dig, for du er jo gæsten. Du er jo, som jeg ser dig, så nu gik jeg lige tredje, og så går jeg i fjerde. Det er fordi, nu vil jeg godt lige vise dig noget.
Nu kører vi i fjerde, og vi kører 80 km i timen på motorvejen, og vi er allerede over 2500 omdrejninger. Men så tager jeg lige koblingen, og så gør jeg sådan her. Så var det som om den gik i femte, kan du høre det? Ja. Den har simpelthen et overgear, som er et cruising gear. Nå, jeg skulle til at rose dig. Du er jo den sjældne kobling mellem en akademisk spydspids og en entertainer. Ja. Jeg siger ikke gøjler, det vil jeg sige om mig selv, det gør jeg ikke om dig. Men du er jo egentlig læge. Ja. Og er det virkelig hjernen, der er dit speciale? Jamen det var det jo dengang. Nej, altså det der er mit speciale, det er jo psykiatrien. Og der siger jeg jo, det er hjernen. Ja. Der er nogle andre, der vil sige noget andet stadigvæk. Men sindet. Sindet. Og det, jeg siger sindet, glædeligt, men det er hjernen. Ja. Den lyder. Altså der er jo mange lag i den her motorlyd. Ja. Ej, hvad det glæder mig, at du sætter pris på det. Ja. Det er jo lidt ligesom, hvis man er interesseret i musik, så kan man jo pludselig høre alle finesserne og instrumenter. Man kan næsten se partituret foran sig. Ja. Og det kan jeg mærke, at du gør. Ja. Du er godt i gang med at fornemme den her bil, selvom du ikke har rettet mellem hænderne. Hvor, kan du sige noget om begejstring i hjernen? Altså den sådan helt fysiske begejstring. Først vil jeg sige om begrebet begejstring. Det er en af de vigtigste egenskaber, man kan have som menneske. Evnen til at kunne blive begejstret. Evnen til at have et eller andet, man går op i, som man gerne vil opnå. Ja. Og evnen til at blive begejstret over en bil. Jamen, grundmotoren i det er jo en følelse. Og følelser er noget, som opstår ret ukontrolleret, ret nemt og uden særlig meget omtanke. Det er sådan ligesom en retning. Og det er, der er mange mennesker, som har helt naturligt glæde, begejstring ved at sidde i eller se en bil. Og det tror jeg er meget universelt. Ja. Men så er det jo, som du lige før sagde, og det gælder alting, når man så begynder at sætte sig ind i et område, hvis det er næsten et område, så vil der jo afdækkes lag efter lag, der kan begejstre yderligere. Hvis man har prøvet at høre efter motoren i forskellige biler, og hvis man ved lidt om historien om motorer, så er den her motorlyd jo meget lækre, end hvis jeg bare sad her uden at ane noget motor. Så jeg tænkte, og den lyder sgu da lidt anderledes end normalt. Men nu kan jeg høre, hvordan det lyder anderledes. Og jeg lægger mærke til en masse ting, som jeg ikke. Og dermed så, jo mere man sætter sig ind i ting, og biler og historie, jo mere vil man være i stand til at føde den her følelse af begejstring. Og så accelererer det i en spiral. Og så retter du endnu mere opmærksomhed ind på det her, og får endnu flere detaljer. Og du kan jo i modsætning til mig, fordi du ved en masse om Ferrari, så har du siddet og glædet dig over uret for uge, for det var det uge, og det og det og det, alt muligt. Og der er der bare, og det er så det, der er det store mysterium, der er der jo så nogle ting, som kan gribe folk stærkere end andre ting. Ja. Og biler, altså det er jo noget, som lige fra dengang, altså min onkel Arne, han var jo vanvittigt interesseret i biler, han havde en folkevogn, som han var sindssygt glad for. Så der er et eller andet med biler, som er designet til at gribe os på en meget, meget voldsom måde. Men ikke os alle, og måske i virkeligheden globalt et fortal. Så hvad er det, der gør, at du har det, og jeg har det, og ham eller hun derovre ikke har det? Er der en forklaring? Er det bare, altså i sondringer om arv og miljø, er det bare fordi, man ikke er blevet puffet ind i det på det rette tidspunkt? Altså det har jo noget at gøre med, der er noget kraft, der er noget æstetik, og det er jo måske et område, hvor folk, der traditionelt ikke beskæftiger sig så meget med, hvordan ting ser ud, hvor de kan få deres indgangsvinkel til det. Ja. Men jeg vil tro, at det er jo på global plan noget, der optager folk rigtig, rigtig meget. Det er jo spændende at se, hvad der sker nu, fordi elbiler, det er jo noget andet. Der er ikke lyden, det er mere funktion. Ja. Og der vil det jo nok være sådan, at begejstringen vil rette sig mod de biler, som kører på benzinmotor, og sådan en bil som den her vil være endnu mere unik, når den kører sammen med en hel masse lydløse iPads,
på fire hjulbiler. Det glæder mig, du siger det, for jeg tror jo ikke, at det er enden på en epoke. Jeg tror, at det er en udvikling, og jeg tror, vi er i fremtiden. Jeg tror ikke på elbil, jeg tror, der kommer noget andet smart noget. Men vi har en eller anden praktisk bil fra A til B, og så hvis vi har mulighederne, så kan vi rulle et eller andet lille prydstykke ud om søndagen og køre en tur i vores familie. Ja. Jeg tror altid, den her mekaniske fascination vil bestå. Fuldstændig. Jeg tror, den bliver større. Ja. Jeg tror, at hvis man vokser op med elbiler, og så får lov til at sidde i den her, så tror jeg, at fascinationen vil blive endnu større. Ja. Jeg ved godt, det er et forsuttet bolde, men jeg gør det alligevel, for det er sådan et trick til lige at lodde dine aspirationer. Hvis du havde ubegrænsede midler, ja, jeg ved også, det lyder banalt, men lad os sige, du vandt i lotto, og du fik at vide, at du måtte købe din drømmebil. Har du en eller anden bil, som ligesom er den hellige drikkekalk for dig? Det er et rigtig godt spørgsmål, men hvis jeg fik den mulighed, så ville jeg være splittet mellem at købe den der Mercedes Cabriolet 300. Ja. Det jeg bare ved med den, det er, at den er meget irriterende at køre med ind i byen. Formodent. Fordi at gearne ligger. Men den vil jeg meget, meget gerne have. Men den kunne du tage så ud om søndagen og køre til Hornbæk, og så kunne du have en eller anden elektrisk plastikbil til at komme der. Til instituttet. Tager du overhovedet på instituttet? Nej, jeg tager ikke på instituttet. Det lyder altså godt. Jeg smutter lige ind på instituttet. Det er fransk over i laboratoriet. Ja, det lyder også godt. Har du en biloplevelse, du vil dele med os? Noget, hvor det gjorde noget særligt for dig? Eller et mareridt for den sags skyld? Et firehjulet mareridt? Jamen, jeg vil fortælle om et peak, der desværre umiddelbart efter blev afløst af et dyk. Men jeg deltog en gang med en fjernsynsendelse. Og det var noget med noget lyd. Ja. Og så skulle jeg i som ledudsendelsen gætte, hvad det var for en bil, der stod inde bag en lukket garagedør, hvor jeg kunne høre motoren. Ah, gud, hvor spændende. Det var en svær en. Ja, men så er jeg jo snedig, som jeg er. Regnet ud, de laver garanteret en 2-cylinder, en 4-cylinder og en 6-cylinder. Ah. Og så startede med en 2-cylinder, og det var en 2-cylinder. Det var det, der lagde svære. Nej, den kender man. Man har sin e-line, du siger. Ja. Så det næste, kunne jeg høre, var en 6-cylinder. Og der kender jeg ikke så mange 6-cylindere, så jeg gav bare den, som jeg kender nogen, der har sådan en. Så jeg sagde, det er en Jaguar Mark 2 2,8. Og det var rigtigt lige på. Det var rent helt her. Og de tabte kæben, men ja, så den 4-cylindere bummede jeg så effektivt, at det fremgik klart, det var helt. Det er altså også en Jaguar Mark 2, det er jo en rigtig gangsterbil. Og en meget, meget smuk, bemærkelsesværdig bil. Den hakkede du lige af i første skridt. Ja. Prøv, vi overhaler dig altså nu en lastbil. Vi kører 120 km i timen. Derude af. Der hvor meget kan man stole på det der speedometer? Jeg tror, det er retningsvisende. Det er retningsvisende. Ja, jeg tror, det er indikativt for en overordnet trend. Samtalen er desværre allerede forbi, Peter. Medmindre der er et eller andet, der ligger der på scene, som du tænker, det får jeg lige ud mellem sidebenene nu. Jamen, jeg vil bare sige, at når vi kører i den her bil, så er det en manifestation af menneskehjernens skønhed og styrke. Ja. Dels har mennesker været i stand til at opfinde og konstruere noget, der er så smukt som den her bil. Men dels så har vi også den store, store evne, at vi begejstrer så meget af den her, at der bliver gjort alt, hvad der kan gøres for at vedligeholde på den ting, at eksistere. Så vi er smukke, smukke dyr, fordi vi kan konstruere sådan en bil, men også fordi, at vi kan begejstres over den skønne bil. Så vi sidder her, os to, som en del af noget af det, der gør os menneskelige. Noget, der er større end os selv. Ja. Ja. Og dit sjove stunt med Auguste Rodin-skulpturen var altså ikke noget, vi havde planlagt. Du tog røven på mig. Men når han sidder der med den knyttede næve mod sin pande og tænker over et eller andet stykke musik eller et stykke arkitektur, så kunne det jo i princippet godt være, at han sad og tænkte på en Ferrari 250. Jeg tror, at det, der har inspireret, det er Rodin, den franske billedhugger, har forestillet sig fremtiden og om, hvordan nede i Italien, der vil sidde en mand, der bruger udregnet lige netop den helt korrekte radio med 12 cylinder.
går jeg ud og overgivet igen, hun skal afbrød. Og så til her på dig, så laver jeg lige den blip, når jeg går op i tredje gear. Er du klar? Ja. Ah, det er fedt, hva? Ja. Hvis man kan, så skal man. Ja. Og der er bare den lille mellemgas. Jeg har ikke nogen stor pompøs kunstsamling, men jeg har en Poul Isbak-skulptur. Ja. Og han minder mig en lille bit smule om Mordanger. Jeg tror, de skal stå ved siden af hinanden. Du har fået en ny. Ja, ja. Nu vender vi heroppe ved Farumafkørslen, så kører vi ind ad motorvejen igen. Og så forsvinder vi ligesom ud i solnedgangen, ligesom Thelma og Louise, kan du huske den? Ja. I den her mageløse bil. Og så vil jeg bare til dig, Peter, sige tak, fordi du vil bruge en time i vores selskab, bilens og mit. Og jeg tak, siger, fordi du vil bidrage med din indsigtsfulde betragtninger. Ja. Og jeg siger, Mads, skulle det være en anden gang? Ja. Ved du hvad, det kan være næste gang, at jeg kommer i en vulgær, moderne hyperbil, en 1000 hestes Ferrari, for dem laver de jo også. Ja. Og de er altså også godt damn medrivende, det kan jeg godt sige. Og jeg er heldig at køre i mange af de her biler, og man kan blive fuldstændig slået omkuld af, hvor fantastisk det er. Ja. Men det er to grene af samme træ, men de vokser virkelig, virkelig ved at sige vej. Ja. Vil du ikke vinke til kameraet med din frie hånd, og tak fordi du holdt det andet kamera, ja. Så skriver jeg bare dig på Credit Line som medfotograf. Ja, godt. Og så siger vi bare tusind tak, fordi I kigger med. Tak til Peter Lund Madsen, hjerneforsker, bilentusiast og entusiasme-aficionado. Og husk til jer, der kan og vil, at trykke på like og abonnere de ting, der gør, at min maskine kører videre. Ciao, ciao. Jeg har brugt en formue på den her bil. Ja, den har stået i Italien tæt på 2 år. Været fuldstændig skiltet ned til mindste detalje. Og en sjov ting, når man restaurerer sådan en 250'er, så sagde de til mig dernede en dag, at den er lidt sjovere end 250 GT'er, for den er faktisk dyrere at restaurere end 250 GT'er.